Ja! Nej! Han banker den helt op i krydset. Ja, vanvittigt, de unge gutter her. Han banker lige op, du så det ikke? Han banker helt op i krydset. De har lavet mange gode mål. Det er nogle af de små, dem her. Ja, og de er frygtløse. Ej, sker der? Så kommer der en god en nu. Ej, hvor er det flot! Nu bliver det vildt. Ja, det er flot. Ja, hvor er det flot, det der smukt. Ej, hvor er det nydeligt. Hanna, den er fortjent bedre. Ej, nu er der også stolpe ud alle sammen. Ja, hvor er det nydeligt. Coach er tilfreds.